Vi har sejlet 5-6 timer nu, og vi er på vej ud i det Caribiske Hav. Siden vi kom ind i den ene ende ude ved Stillehavet, har vi passeret sluseporte. Der har været kaskader af loser ombord, og besætningen har hængt ud over reglingen for at overvære, at den danske marine for første gang går igennem. For første gang siden Galatea 2 går igennem Panama-kanalen. Drømmen om at passere den her smalle landtange, der forbinder Nordamerika og Sydamerika, den stammer helt tilbage fra 1500-tallet, hvor spanierne passerede over land og så Stillehavet for første gang. I 1800-tallet, i slutningen af 1800-tallet, begyndte franskmændene efter deres succes med Suezkanalen at bygge. De ville partout bygge nede i niveau med havet, og det gik ikke ret godt, og der var over 20.000 mand, der døde malaria og gul feber nede i sumpen hernede. Efter franskmændene så tog amerikanerne over, og de havde faktisk en færdig kanal i 1914. Men hvor franskmændene havde kæmpet mod malaria og gul feber, så kæmpede amerikanerne videre med byggeriet. Fik det da faktisk op at stå, men måtte evigt hele vejen op gennem det 20. århundrede forsvarkanalen, der er bygget forter, og der har været kanoner, og der har været evige forsvar. Nu er det en anden kamp, der kæmpes. Det er kampen, kan man sige, mod egen størrelse. Kanalen skal udvides her i inden 2015 ventes, der står et tredje spor færdigt, så man fordobler kapaciteten. Det kommer til at koste på den forkerte side af 30 milliarder kroner. Jeg snakkede med Losen tidligere på dagen og spurgte, om de store Mærsk-skibe så ville kunne gå igennem. Det ved de ikke, og da han havde hørt et par gange, hvor stort et Mærsk-skib var, så spurgte han, hvad skal I også med sådan et skib? Den gamle drøm om at forbinde Atlanterhavet med Stillehavet får et nyt kapitel nu. Globaliseringen gør, at de simpelthen er nødt til at bygge ud.